Go. Hello guys, i dag skal vi bruge den her tallerken, vi brugte i næsten 6 år. Og vi skal lave en challenge. Wow, det er lidt forfærdeligt her. Ej, kom nu, mand. Okay, videre. Og jeg tror 100% det er mig, der vinder. Jeg er bare lidt confident inside me. Men altså... jeg har spist ret stærke chips, så det min hals går lidt ud. Sorry for det. Men... Vi spiste lige mange næsten. Ja, yeah, same. Og hvad hedder det? 6-7. Okay, lige meget. Nu gider jeg ikke høre på de snak mere. Nu skal vi op. Wow. Okay, du går rundt dem lige. Du går rundt. Nelly! Jeg gør ikke noget. Det var sgu da godt. Kan du ikke tage kameraet, så skal du filme? Nej! Jo, du kan holde med en hånd og filme. Okay, godt film. Hold Nej, jeg vil hoppe af! Ja. Okay, så film. Så film, når du er af. Det var sgu da godt. Sådan. Jo, Katalin. Katalina. Monkey banana, chicken banana. Funky banana. Chicken banana, monkey banana. Let it. I get the shoes. I get the dress. That makes me a princess, I guess. Okay, vent lidt. Nu skal vi videre i teksten. Til derhen. gyngerne eller ziplines. Vi kan det bare på ziplines. Okay, løb. Ja. Ikke kig nu på, hvor du går hen. Og så kan du den gyng. Ja. Kan jeg tage den? Jeg tager den her. Nej, vi bytter. Jeg kørte aldrig den her ind for dig. Princess, I guess. Okay, her vi bytter. Fordi jeg har altid haft kørt over på den side. Her, til den her. Nej, jeg taler om den her. Nå. Jeg kører altid om den der. Okay. Men. Her, jeg kan godt filme. Men jeg kan godt, jeg følger på dig. Nej, jeg filmer. Vent, så gør vi det for. Nej, det behøver jeg ikke. Okay.